Der er ikke noget som helst, der hedder noget i nærheden af det. At det definerer det, fordi vi har nævnt 3 forskellige ting nu. Definerer det, der er det. Er du gået i netværksforbindelse? Jeg elsker også dig. Er du ikke gået i netværksforbindelse? Ej, nu... Jeg kommer noget avanceret nu. Hej. Nej. Det er fordi, der er en ekstra menu åbenbart. Jeg kommer herind. Jeg spurgte, om du var gået ind i netværksforbindelser, eller om du ikke var det. Det er jeg. Jeg er herinde for det. Godt, så bliv for helvede der lige nu. Eller øverst til venstre i dit vindue, ikke også? Står der så filer. Kan du trykke på noget, der hedder filer? Ja, det kan jeg godt. Godt, fordi så er der også noget, der hedder vis og sådan noget pis. Til højre for det, der står der avanceret. Ikke også? Nej, det gør der ikke. Hvad står der så? Der står rediger. Og hvad står der til højre for redigere? Vis. Og foretræk. Og funktioner. Og hjælp. Og så færdig. Så tror jeg tryk. Og du er sikker på, at du er inde i netværksforbindelser? Ja, det er jeg kraftedeme med. Nu går du ind i netværksforbindelser, så sender du bare et screenshot af det. Skal jeg? Okay. Kæft, jeg har aldrig hørt. Altså, prøv at, det lykkedes mig at hjælpe sådan nogle blondinetøser til, hvordan de... Men mig, det er noget helt andet. Vent dig til. Men det er ikke at hjælpe til at ændre en netværksindstilling. Det er helt... Mig, det er noget helt andet. Bare vent. Det kunne blive meget værre. Jeg fik sådan en rigtig sminkedukke prinsesse med helt vildt mange extensions og sådan noget lort. Fik jeg seriøst lært til at downloade en CD med torrent inde på The Pirate Bay. Ja, det tog godt nok også en helvedes masse tid, men det lykkedes til sidst. Og så det aller sidst, så kom den der... Nå. Skal vi se, om jeg også kan komme med den? Det kan jeg også se. Ej, det er simpelthen fantastisk det her. At det kan lade sig gøre. Er jeg ikke dygtig? Nej, det er fordi, der er... Jeg ventiler på, at det er fordi, jeg har en... Jeg skal ind i en undermenu med. Jamen altså, har du forsøgt at gøre det? Eller var du for doven til at bruge dit klik på det? Ja, jeg er simpelthen for doven. Ej, nu ser jeg... Hey, der står jeg, vi sidder lige der. Hej. Er det det? Ja, så tryk på den, og så tryk avancerede indstillinger. Det er den nederste, når du går ind på den der. Og jeg håber, du ikke lige pludselig får et eller andet epileptisk anfald, så du kommer til at trykke kryds, så du skal gå forfra ind i det hele. Og nok færdig. Det er ens. Det er bare... Ja, netværksforbindelser sagde jeg, du skulle gå ind i. For fuck's sakes. Det er egentlig nu så. Godt. Så er det derfor. Er der så noget, der hedder avanceret? Ja. Er der noget, der hedder avancerede indstillinger, når du trykker på avanceret? Nej. Der står okay, nu bare... trykker du på avanceret, og så fortæller du mig den liste af kommandoer, eller ting, der kommer op. Oh shit. Okay. Der kommer 5 ting op, eller sådan noget, slap af. Ej, der kommer mange flere. Hallo, Johan. Det kommer med indstillinger. Den nederste af dem. Johan. Den hedder Get den standard. Du er nu noget forkert så. Tag et screenshot der, hvor du er nu. Hvad skal Johan. du sige, Thomas? Ja? Du ved ikke, at jeg sidder op til alt det der, I sidder og diskuterer igennem. Okay, men det er simpelthen... Hej. Ja. Det er kraftigt som Bjarke træner her. Det er sådan, det screenshot ligner. Ja. Med det der egenskaber pis fremme. Ja. Tryk på det røde kryds og luk det i lort. Tak. Og så inde bag ved den, hvilket jeg ikke kan se på dit screenshot, der går jeg ud fra, at der er sted ved siden af filer, står avanceret. Det gør det nemlig ikke. Tag et lortet screenshot. Så tager du et screenshot igen og sender det til mig. Fordi den her, du havde et vindue foran, så jeg ikke kan se lortet. Så nu tager du et screenshot igen. Okay. Hvis du ikke klarer det den her gang, ikke også, så bruger jeg fjernsupport. Så bruger det er kraft. Hvad er din MSN? Min MSN? Henrik. Der er også på stand bag hold med. Henrik hvad?
Bak, B.A.K. Rasmussen. Henrik B.A.K. Rasmussen i et, ud i et. Ja, ud i et snabelag hotmail. Kom. Der er ikke noget værre end folk, der tror, man kan gætte sig til, at der er underscore og sådan noget. For fuck's sakes! Kan du se, der står netværksforbindelser? Jesus fucking Christ! Der står det her. Ja, jeg kan ikke engang skrive det. Kan du se det der? Der står netværksforbindelser. De går ind i det. For helvede! For helvede! For helvede, Henrik! Det er fucking uacceptabelt, det her. Det er så uacceptabelt. Det må du gerne lægge mig ud på, det der. Det må du gerne. Det må du helt seriøst. Nu går du ind i, hvad hedder det? Det der, jeg lige åbner nu her. Nu går du derind, ikke? Og så trykker du aktiviteter, og så trykker du anmod om fjernsport. Hvad siger du? Nu går du derind på MSN, og så trykker du aktiviteter, og så trykker du anmod om fjernsport. Ellers så slår der ihjel. Det skal se. For helvede. Kom on. Det er okay. Jeg har bare sagt det hundredvis af gange, at du skulle gå ind i netværksforbindelser, og du bliver ved med at være i netværks- og internetforbindelser. Du skulle ind i netværksforbindelser, ikke netværks- og internetforbindelser. Hold nu. Det skulle ikke undre mig, om du garanteret, før vi kan bruge fjernsupport, så skal ind og forward din port og alt muligt lort. Det skal du sikkert også. Altså, og så vil de sikkert, hey, jeg skal til at hjælpe dig med det også. Ja, smart. Fjernsport. Ja, præcis. Jamen, altså, jeg oplevede det engang, at med en person, der skulle have hjælp med fjernsport, at så skulle vedkommende have forwardet en port til det først. Og så tænkte jeg virkelig, altså seriøst, hvis personen skal have hjælp i noget med fjernsupport, hvordan forventer man så, at personen kan finde ud af at forwarde en port